Hej YouTube, og velkommen til en ny video her fra NAS Community, som der ikke er en ny video, som der faktisk, eller jo, det er en ny video, men det er faktisk vores første video her fra NAS Community. Og den her video her, det er sådan en lille info om kanalen, om hvem vi egentlig er, hvem der er de drenge, som I ser, og ja, det er drenge, som I ser på nu. Eller I ser ikke på game, altså hvem den her kanal her den tilhører. Og jeg kan sige, at jeg er Nick XD fra The Danes Up. Og jeg har en til med mig, som der hedder NAS Spectre, a.k.a. Spækbræt. Ja. Eller, ja. Ja. Og så har vi Ironhide. Jeps. Spectre, han hedder rigtig Gustav. Og Ironhide, han hedder rigtig Valdemar. Vi har en til med, han hedder Emil. Han har, jeg tror, vi ved ikke helt, han er sådan lidt outside. Vi ved ikke helt hvad. Han kommer bare nok til at bare være med til at lave nogle klip til montages. Og ja, der afslørede jeg lige noget der. Og det er, at vi kommer til at lave mange montages. Det er nok det primært, det vi kommer til at lave meget af. Og i hvert fald også sådan bare spille. Computerspil selvfølgelig. Så, men gameplayet vil Spectre, Gustav lige fortælle lidt om. Ja, altså, det gameplay her, det er, som I kan se, Black Ops. Og jeg spiller i en band, der hedder Firing Range. Og løber rundt med et våben, der hedder AK-74U. Ja, det er vigtig info. Ja. Og især nok ikke til sidst i videoen, hvad scoren bliver, fordi der er sket et eller andet fuck. Ja, det er Ja. for 2 uger siden, han optog det, og der fik han ikke lige det sidste med. Og den er lidt fucked. Og det er lyden også, fordi at der er et eller andet skib med et headset, tror jeg. In-game, der er lyden lidt, den er sådan fucked. Og, jeg kan så fortælle, at scoren den bliver 43. Ja, og hvis I ikke tror på os, så kan I selv tælle. Nej, selvfølgelig. Vi vil ikke lyve. Vel? Nej. Eller? Det er mobning. Lidt. Nej! Det er mobning. Nej. Men i hvert fald, lidt om vores kanal mere. Altså, jeg kan lige hurtigt fortælle om mig selv, og så kan de andre fortælle om dem, og hvad de vil lave på kanalen. Altså, jeg er lort til alt det, der kaldes spil, men jeg er god til at underholde med det. Og jeg har en YouTube-kanal, der hedder The Danes Up, sammen med en god ven, der hedder Farsen. Og der kommer også til at stå i description. Og jeg er 13 år, snart. Meget snart. Mindre end en måned. Og ja, har lavet YouTube i snart et år. Så, og The Danes Up, den har 233 subscribere, så ja, og vi har lavet noget med nogle forskellige folk, altså FN3, Worldmate og Spirit of Dawn og en hel masse andre, men ja, så lidt om Spectre. Jo, okay, han kan lige fortælle lidt om det selv. Nej, skal jeg? Ja, du fortæller bare. Ja, okay. Spectre, han er 13 år. Han er ikke så høj, Han er en god Call of Duty-spiller. Til PlayStation i hvert fald. Og hvor mange du har spillet Call of Duty siden det var på PlayStation 2? Ja. Vi spillede, det var på et tidspunkt, der spillede vi Call of Duty 3. Den allerældste Call of Duty, der overhovedet findes. Ja, det ældste Call of Duty, der overhovedet findes på PlayStation 2. Så vil du fortælle lidt om dig selv, Valdemar? Ja, det vil jeg i hvert fald. Jeg hedder, mit in-game tag, det er Ironhide, og jeg hedder rigtig Valdemar. Og jeg er sådan semi-god til Call of Duty-spil og sådan noget. Jeg har ikke prøvet at lave YouTube før, andet end sådan noget mærkeligt noget. Ja. Bare sådan noget skolearbejde noget. Men ellers så er der ikke ret meget at fortælle om mig. Jeg er fuldstændig ny. Og det er faktisk sådan set det. Så, men Emil, han er 14. Jo, er han ikke? Jo.
Og ja, som sagt, han er ikke sådan rigtig noget navn, og der er ikke så meget at fortælle om ham lige nu, men der skal nok komme mere med ham, men det var sådan lidt alt for det her. Håber, at I vil følge med på kanalen og give et like og subscribe. Så vi ses YouTube. Hej See ya. hej. See you Later. later, motherfuckers. Bye.